Ja, der står op til. Emil, kom nu hjem. Hvad gør du? Så nogenlunde lige nu. Men jeg kommer senere, så kan I huske. Den er god nok, ham her. Fuck, det nederen der, det er Jeg skal lige finde 80, Ja, på skoene der. Stop mig, mand. Jeg har været sko. Ja, kom frem med alle skoene, kom så. Det er Buffalo Bill, mand. Er du i kontakt med Jerry? Buffalo, mand. Det er Buffalo rigtigt. Bill. Woo! Det er rimelig stil. Sådan, hvor skal I hen? Hey, vil du med? Hvad? Hey. Hvad er det? Hvor er det hen? Mål, kom, hop op. Det er ondt, mand. Kom så, Morten. God aften. Ja, skriv. Hils djævlen. Er den nede til mig, den der? Til retten. Tømmer. Muffegear. Jeg gør det kun for din skyld. Nej, jeg vil godt lave fransk. Vi kan lave flere. Hey, har du også bestilt til mig? Så er det bare op og springe nogen. Åh, det ser lækkert ud det her, det er helt vildt. Vi siger bare, at du skal have en lageplan. Spring op og siger. Vil du også med? Ja, ja. Okay. Hvad vil du sige? Jeg vil sige hej. Hej. Jeg er nære, mand, fra Afrika. Er du nede? Jeg skal lige til at sige, at Det- jeg løber tør for øl. Og så er det ikke sjovt at køre på knaller. Ah, det kan jeg godt forstå, det kan vi se på dine handsker. Og se hvordan det går, når man ikke... Hvad? Jeg står lige og snakker. Ja, sådan her der går det, når man ikke har øl. Du er ved at blive helt tør i huden. Nej, det var min arm. Nå, okay. Så man slår nogle lidt for hårdt. Det kender jeg godt. Så prøv at se her, jeg mistede den ene knor lige her. Au, det gør ondt. Ja, sådan er det. Pæn er. Det gør rimelig meget nullerne, eller det der. Hallo, hvad sker der med den der? Vil jeg have 20 blå penge? Jamen, så skal du bare sige det højt. Hallo? Må jeg ikke lige hurtigt få 20 blå kings? Jeg giver dig 100 kroner for dem. Han har mange småmønter i hånden. Det er bare sådan noget mere. Alt under 1000 kroner. Kom så, så er det op og fri, kom så. Hallo? Ved du det, katter? Giv ikke den her gang. Jeg får ikke Q8-tost næste gang. Det går nok altså.